Nu skal det handle om kunstig intelligens og hvordan den forandrer tilværelsen og arbejdslivet for mange af os. Så sent som i går annoncerede printer- og computergiganten HP, at den nedlægger knap 7.000 job. Det svarer til hver 10. ansat. Og den hollandske storbank ABN AMRO vil fjerne 4.400 job. Det svarer til hver 5. Begrundelsen er, at kunstig intelligens kan overtage arbejdet. Og også herhjemme går det stærkt. I 2023 benyttede 15% af de danske virksomheder sig af den kunstige intelligens. Nu er det 42%. Og skal man tro manden her, der er en af Danmarks førende eksperter på området, ja, så er over 300 millioner job på verdensplanen lige nu på vej væk. Og det er kun begyndelsen. Hvor meget vil du sige, du ved om AI? Svært spørgsmål, men jeg har brugt hele mit liv på det. Så meget. Michael Green ved det meste om kunstig intelligens. Han har en doktorgrad i fysik og er direktør i et AI-firma, der udvikler softwareløsninger til virksomheder. Han ved, at AI ikke kun er et sjovt legetøj til billedmanipulation. Det er en teknologi, der kan forandre verden. Jamen, i forhold til produkter og omtale og den måde, som folk accepterer teknologien og begynder at bruge den, så er det jo vanvittigt stærkt. Nu er der over 1 milliard mennesker, der hver måned bruger AI-tjenester som ChatGPT. Her er aftensmaden for hele ugen i din madplan. Og antallet af danske virksomheder, der arbejder med kunstig intelligens, er tredoblet på 2 år. Med andre ord, AI-revolutionen er i fuld gang. Det kommer til at ramme så mange jobs, og så mange ting, som vi laver, kommer til at kunne blive bedre eller hurtigere eller mere effektivt udført gennem vores samarbejde med de her maskiner. Der er selvkørende biler, flyvende biler og reklamer lavet udelukkende af AI, som denne her. Og denne her. Hvis du nu prøver lige at ramse op alle de steder, vi bruger kunstig intelligens nu. Det ville næsten være bedre at gøre det omvendt og sige, hvor bruger vi det ikke. Du bruger det i content generation, videos, reklame, til chatbots, customer service, til at skrive bøger, til at læse regnskabstal. Så ja, det bliver brugt over det hele. AI er den brede betegnelse for kunstig intelligens, og vi er stadig kun i den tidlige fase, det man kalder ANI, Artificial Narrow Intelligence, hvor den er specialiseret til én opgave, for eksempel ansigtsgenkendelse. Du kan ikke tage den model og sige, nu skal du køre en bil, eller nu skal du gøre noget helt andet. Det kommer den aldrig til at kunne klare, for den er så specifik på den her opgave. Virksomhederne er i fuld gang med at træne AI til specialiserede opgaver, og det kommer ifølge Michael Green til at ændre vores jobmarked markant. På en horisont, der hedder til år 2030, der er det cirka 14% af de jobs, der kommer til at blive erstattet af kunstig intelligens. Vi taler om cirka 300 millioner jobs, der bliver cuttet ved 2030. Og selvfølgelig så kan man sige, ja, men det kommer også være nye jobmuligheder, der åbner sig. Og det er også rigtigt. Men jeg tror personligt, at det kommer til at blive ret blodigt. Og udviklingen er i fuld gang. Så sent som i går annoncerede printer- og computergiganten HP, at den nedlægger knap 7.000 job, mens den hollandske storbank ABN AMRO vil fjerne 4.400 job. Det dækker primært jobs, der kræver en høj uddannelse, og ikke så meget det manuelle. Så dem, der bruger det mest, er også i størst risiko for at blive erstattet? Ja, det er nemlig rigtigt. Det kommer til at noget tid, før vi erstatter for eksempel taxachaufføren med en sprogmodel. ANI er altså der, hvor vi er nu. Næste skridt kalder eksperterne for AGI, Artificial General Intelligence, maskiner, der kan alt det, vi kan. Så AGI er lige så intelligent som et menneske? Ja, det kan man sige. Det kan løse de opgaver, som et menneske kan. Man skal huske på, at det ikke er den samme slags intelligens, men opgavemæssigt vil den kunne være i stand til at løse de samme opgaver lige så godt som et hvert menneske. Som dit job? Ja, som mit job for eksempel. Som mit job? Ja, fuldstændig. AI-eksperter verden over er uenige om, hvor hurtigt det går, før vi når dertil. Men når vi gør, så når vi også ASI, superintelligens, der overgår os alle. Og når vi når dertil, så kommer vi til at have skabt noget, der basalt set kommer til at være en gud for os. Og så kan man selvfølgelig bare håbe på, at det kommer at være en sød gud. Michael Green siger, at det ikke sker i morgen, men det vil ske, måske om 10 år, eller 5, eller 40. Kan vi så ikke bare trække stikket?
Jo, men der når man jo ind i et andet dilemma, som har med moral at gøre. Altså hvis du har skabt noget, der har følelser, drømme, ønsker, har du lov til at trække stikket? Det er ikke et nemt spørgsmål. Også lidt uhyggeligt, ikke? Jo, det kan man sige. Men det er noget, vi bliver nødt til at forholde os til. Så spørgsmålet er ikke om AI vil revolutionere vores jobmarked, men hvordan. Og meget apropos, ja, så præsenterede regionerne og regeringen i dag udmøntningen af den nye kræftplan 5. Og her er et af punkterne netop at udbrede brugen af kunstig intelligens i arbejdet med at diagnosticere patienter.